er en yndig by. Den står med hesten stor, nær fersken Gudenå. Den bugter sig i Bakkedal. Den hedder Gamle Randers, og det er her, vi kommer fra. Vi stemmer her og bestemmer her, hvem der skal i elevrådet, hvem der skal i byrådet. Vi bruger vores ret. Ret til at tale og skrive. Ret til at gå i skole. Vort gamle Randers skal bestå, så længe bølgen spejler sin top i Gudenå.